Hej, og velkommen til. Jeg skal lige have det hele op at køre her med computeren. Der går lige 2 sekunder. Og der var i hvert fald lyd sådan der. Som I kan se, så står der 2 lanterner. Den ene lanterne er den lille, og den anden er en stor. Den store her lavede jeg for over 1 år siden, hvor Mette Janni, hun lavede undervisning live på hendes, eller over i hendes gruppe. Jeg skal nok linke til den, så I kan se det. Det er også hende, der laver alle de der flotte blomster der. Ikke de her blomster, men sådan nogle formblomster og sådan noget. Hun er smadret dygtig. Og hun har også begyndt at designe nogle forskellige slags ting. Det er rigtig godt. Og så lavede jeg en lille miniformat. Og den her lille miniformat, det er den, vi skal lave i dag. Så jeg giver lige 2 sekunder til, til folk kan komme ind her. Og i mellemtiden, så sætter jeg lige det her lidt væk. Men vi lader lige den her lanterne stå lidt fremme. Jeg skal bruge i dag husplads. Husplads er det, som jeg har brugt vinduerne her til. Man kan også bruge vellum. Man kan bruge alt muligt andet papir, hvad man gerne vil. Du kan også bruge bagepapir, madpapir. Ja, og så bare en børste, hvis man har lyst til det. Så ja. Det man gør, det er, at man kan åbne den her. Og så tager man det her lys op her. Uopti. Og husk endelig, lad være med at proppe et rigtigt lys i. Sørg nu for, at det er sådan et slags lys her. Så man bare lige kan tænde og slukke for. Der er ikke noget værre end at proppe et levende lys ned i noget papir. Så brænder det altså sammen. Og det er farligt. Så. Jeg skal da lige have den her mand ned i det her. Sådan der. Og igen, det er en mini-udgave af Mette Jannis. Så jeg håber det, at hun kommer til at kigge med. Eller ser den på et tidspunkt. Hun lavede lige en kommentar om, at det lignede hendes, lanterne fra sidste år af. Men det er det nemlig ikke. Og som jeg lige har vist, så er det den store af dem. Min udgave, det er min. Men min inspiration kommer selvfølgelig fra Mette Jannis. Og i dag vil jeg gerne lave en lille bitte konkurrence. Man skal selvfølgelig lave den her lanterne. Og lad mig lige se her, hvornår det skal gælde til. Ja, ind i oktober. Skal vi sige den 9. oktober. Det er en onsdag. Så næste onsdag, eller om 14 dage faktisk, der trækker jeg lod om dem af jer, der også har lavet en lanterne. Jeg sætter et opslag op inde i gruppen, som jeg plejer. Og ind under det opslag der kan I så sætte jeres bidrag op. Jeg sætter det her på spil. Det er en More Than The Stars. Og det er 6x6 paperback. Og der er 12 papir i. Så det sætter jeg lige på HapCat. Solvej skriver. God aften, Pia. Hvad skal jeg trykke på, så jeg kan se andre kommentarer? Hvor skriver du, eller hvor kigger du hen? Er det din iPhone eller iPad, eller hvad er det, Solvej, du har på? Eller kigger på? Og Mette Landmose skriver, god aften. God aften, Mette. Nå. Det var lidt om, hvad det var, vi skulle bruge husplasten til. Og jeg har fundet nogle små sten frem også. Men jeg har lavet en lille
en lille, hvad hedder sådan en, skabelon her. Den er ikke så fin her, fordi jeg er kommet til at klippe lidt forkert alt muligt. Men det første, jeg gør, det er, at jeg tager den iPad. Okay, så er det noget med, at du skal gå ind og trykke på... Er der ikke en? Er der ikke en, hvor det er, der er tre prikker, Solvej? Hvor det er, du kan trykke på den, og så kommer det frem med, at du kan se kommentar. Det burde du kunne. Hanne skriver, jeg kan aldrig finde ind til dig, men nu kom jeg ind. Det var godt, Hanne, og god aften til dig. Og god aften, sød Helle. Nå, det vi skal bruge, det er, at vi skal have et A4-papir. Og som sagt, det er to vidt forskellige, kan jeg se i farverne, var. Men det er også lige meget. Jeg ville have lavet det i kvistkarton, men da jeg ryddede op i sin tid, der ved jeg ikke lige, hvor jeg gjorde det. Men det er bare typisk mig sådan noget. Nå, jeg tager min skære frem her. Måske skulle vi lige rykke min telefon lidt højere op her. Jeg ved ikke, om det var lidt bedre. Solvej, gav det i mening med det, jeg sagde før, med de der prikker der? Eller der er måske en anden, der kan prøve at guide, så skal jeg nok læse det op for Solvej, så hun kan kigge med. Mette skriver, jeg kan altid kun se i kommentar, når jeg har min telefon på højkant. Jeg ved ikke, om det er det samme som hos dig, Solvej. Prøv en gang at vende din iPad om, så som Mette skriver, at man kan vende den om, og så burde man kunne se kommentarerne. Hun kan nemlig heller ikke se den, når det er, hun har den på den... På den langlede, eller hvad det hedder, vandret, eller... Ja, vandret. Så du skal have den lodret. Og Mona skriver, hun lurer. Hej, Mona. Nå. Jeg slår lige den her ud her. Til tilvist er, at jeg lige skal stoppe undervejs. Jeg kan godt se, at I kan se mit fine bord herovre. Men det er lidt med vilje, fordi jeg skal have min... den her sidekick til at stå fast, fordi vi skal lige have skåret noget ud. Og jeg føler mig altså rigtig handicap i dag, så hvis I synes, jeg er lidt fumret med fingrene, så er det fordi, at jeg mistede en negl her i mandags, og i dag har jeg mistet den her, så jeg er sådan helt, jeg er helt handicappet. Jeg ved ikke, hvordan jeg skal gøre det med mine fingre. Solvej skriver, det er desværre det samme. Jeg prøver lige at rejse mig op og kigge på min telefon, om jeg måske kan se et eller andet her. Jo, der er ligesom en taleboble. Den kan du prøve at trykke på, så burde det altså komme frem. Eller også så kan du se måske en lille mand, der står, hvor der er en lille taleboble. Prøv at trykke på den, Solvej. Nå, vi måler lige af her, og jeg har ikke skrevet målene overhovedet. Det er 18 cm, vi skal bruge her på langs. Så vi lægger den på den her måde, eller på den her måde her, og lægger den. Nu må jeg heller lige dobbelttjekke to gange, ikke? Jeg gider ikke at skære forkert. Se, det var 18,5. Må jeg ikke 18. Så det var meget godt, jeg ikke lige skar der. Men det ved I jo, jeg laver altid fejl.
Og Lenny skriver, hej piger, nu fandt jeg også kommentarerne. Super! Solvej skriver, der står, at kommentar er slået fra. Men hvordan slår jeg dem så til? Det ved jeg så ikke. Heidi Jansen skriver, er lige kommet ind. Nu må jeg se, om jeg kan nå at klare. Kan nå med klar om 2 minutter. Det er bare i orden, Heidi. Jeg venter bare lige lidt. Mette skriver, der står, man kan stryge mod venstre for at få kommentarerne frem. Og Hanne skriver, er med på en kigger, prøver senere. Solvej, prøv at gøre det, som Mette skriver, at man kan stryge til venstre for at komme, eller for at der skal komme kommentar frem. Det må du prøve at se. Nå, men jeg skal have lige den her på 18,5 cm. Og så kan I skal tage den her også. Når vi bukker den her, så skal den være 13 cm. Og den lille her, 5,5. Så hvis vi siger 5,5 først. Nej, vi kan bare sige 13. Så skulle det gerne være 5,5 tilbage. Og det falser vi. Sådan der. Og så skulle det gerne være 5,5 her. Ta-ta, det var der. Hurra. Noget lykke for mig. Er du med, Heidi? Nå, jeg tager lige en tår af min kaffe her. Skål. Nå, jeg kan genfortælle lidt her. Nu har vi skåret den, så den er 18,5 cm på den korte led her. Vi har falset på 13 cm. Vi vender den om, og lige nu er den alt for lang, men det tager vi af til sidst. Først tager vi 1 cm. Og det er vigtigt, at det ligger lige. Jeg har prøvet 3 gange tidligere, hvor det bare slet ikke lå lige. Sådan der. Jeg tror lige, jeg gør det den anden vej i stedet for. Nej, det gør vi ikke. Jeg prøver lige at rykke den her. Det er fordi, den ligger op ad en kant herovre, så gider den ikke at ligge ordentligt lige herovre. Sådan der. Og der falser vi også. Okay, jeg prøver lige igen, Heidi. Du skal have en her, der er 18,5 cm lang. Her på den korte side, der skal den være 18,5 cm lang. Når du har skåret den af og skåret til, så sætter du den på 13 cm og falser. Og så skulle du gerne have 5,5 cm for neden. Så det bliver alt i alt 18,5 cm. Er du med? Så vender du den på den anden led her. Falser på 1 cm. Så skal vi jo måle fra falseslinjen her og til den næste, der skal være 5,5. Så vi går op på 6,5. Sådan der, og falser. Fordi vi skal have 5,5, fordi vi har også 5,5 hernede for neden. Så der falser vi også. Sådan der. Vi skal igen op på 5,5. Det vil sige en halv der. Og så 1, 2, 3, 4, 5. Så skal vi op på 12. Og så falser vi der.
Og så skal vi have 5,5 igen. Så hedder den en halv. Så 1, 2, 3, 4, 5. Så vi er på 17,5. Og så skal vi have 5,5 igen. Det vil sige, det var en halv. 1, 2, 3, 4, 5. Så vi er på 23. Og der skærer vi. 1, 2, 3, 4. Ja, vi skærer. Sådan der. Så har vi selve basen her, som vi skal bruge. Og den er jo her. Så kan jeg godt lægge den væk. Så langt, så godt. Super. Den lægger vi lige ud til side her. Vi tager så et nyt stykke karton. Nu skal vi jo lave selve hatten i det. Og der har vi jo den her, som jeg har lavet her. Hvis man gør det, så siger man jo 5,5. Og her der har jeg taget 1,5 cm og 1,5 cm. Så det vil sige, at de 3 plus de 5,5, det er 8,5. Vi måler efter for en sikkerheds skyld. Til 8,5, det skulle du gerne være. Nej. Så den der skulle du heller ikke. Jo, 3 og 5,5. Nå ja. Se, det var godt, vi gjorde noget. Vi har jo den her på 6, fordi normalt er det 5,5, men vi skal lige have et lille stykke ud over, så den ikke sidder stramt ind, så den buler ind. Det gjorde jeg med min store lanterne, jeg fik taget for meget af herpå. Så det er jo klart. Vi siger 1,5 cm, og så siger vi så 6 cm og 1,5 cm. Det giver 9, det er jo klart. 3 plus 6, det giver 9. Det tager vi fra her til vi 9 cm. Og det skærer vi. Sådan der. Og det skal vi selvfølgelig også have på den anden side. Fordi den er jo kvadratisk. Sådan der. Godt. Det hvide her, det kan vi lige væk. Lige for nu. Og som sagt, så skal vi så falte på 1,5. Der. Jeg sætter lige den der væk. Sådan der. Og det gør vi hele vejen rundt. Vi drejer den bare rundt. Oh, jeg skulle lige til at tage den lyserød der. Det er jo ikke godt. Og 1,5 cm her. Sådan der. Så har vi den klar, så lægger vi den her væk. Så skal vi også gøre klar til selve hanken i den. Og der synes jeg, at en... Jeg lige finde min hank, hvor jeg har gjort af den herovre. Put. Sådan der. Den ender, den skal jo have en god længde, synes jeg. Og det er på 18 cm, har jeg sat den på. Og tykkelsen, det er 1,5. Så det tager vi her. Vi tager 18 cm på den, som vi har skåret fra. Skærer af. Og så kigger vi her og siger, vi måler for en sikkerheds skyld, 1,5 cm. Ja. Så 1,5 cm der. Der. Sådan der. Så kan vi godt lægge den væk. Den her gemmer vi lige. Det er så 1 cm. Men I skal ikke gemme det hvide, der er tilbage, eller hvad farve I nu kører i. Fordi det skal vi have i et mønsterpapir. Så vi har den hvide og mønsterpapiret sådan her. Godt. Vi lægger den over der, og vi lægger den anden herover til. På hatten her, der skal vi så også bruge nogle sider her. Hele vejen rundt og op i toppen. Og på den anden her. Der har jeg simpelthen lavet sådan nogle her. Så den her, den er på størrelse med selve det, vi har falset her. Der. Og den anden her er lidt mindre i omrids, men den kommer til at passe.
herinde i. Men først gør vi lige det, at vi... Kan vi lige have dem her væk. Vi folder lige dem her og gør dem klar til brug. Så det vi gør, vi folder bare dem alle sammen. Jeg skal lige finde min bogfolder her. Eller mit falserben, som det også hedder. Sig til, hvis der er, I ikke kan følge med, hvis der er, I sidder og arbejder med her. Og vi bukker selvfølgelig også den der 1 cm her. Men den skal så ikke trykke så hårdt, fordi den skal jo lime sammen på siden herover. Så bukker vi også lige den nederste kant, der er 5,5 cm. Den bukker vi lige op her. Sådan der. Sådan der. Og så skal vi til at klippe. Der kan jeg rigtig godt lide at bruge en lille saks. Men det er jo op til en selv, hvordan man gerne vil have det. Den yderste kant, som er 1 cm, der skal vi kun bruge det øverste, ikke det nederste. Så det nederste, der gør vi det, at vi klipper helt lige på kanten her. Ikke nogen bøjninger eller noget som helst. Fordi så bruger vi den som den afsluttende kant, for at den er helt lige nede i bunden. Vi skal heller ikke klippe skævt her eller her, fordi det er vigtigt, at den får den her lukning, hvor det er, at vi lukker helt tæt, sådan der, så den bærer bedre herpå, så den ikke flosser lige pludselig. Og det vil være ærgerligt. Og vi klipper dem også helt lige der, sådan der. Men mig og lige ting, det ved I, det fungerer ikke. Nå. Vi klipper selvfølgelig lige op, så den matcher den anden her. Det er jo klar. Jeg prøver så godt, jeg nu kan, at klippe helt lige. Så jeg drejer den lige lidt. Sådan der. På den næste, der kan vi godt klippe en lille skrå en her. Den er faktisk ikke så vigtig. Og det gør vi så også på den anden side her. Og det gør vi også her. Og her. Og det er altså kun lige en millimeter. Eller noget, I skal klippe af. Og her, der klipper jeg lige op. Og hvorfor det? Det gør jeg, fordi at den skal være bunden inde i vores lanterne. Det ser jo ikke særlig godt ud, hvis det er, den... til at skære ud og alt muligt. Hva? Så det vi faktisk har, det er, at vi har de to yder helt lige. Dem inde i midten er klippet skævt op, det kan I se. Klippet meget skævt. Bare lige for en god ordens skyld, så prøver vi lige at samle dem her. Tag den her op først. Næste. Ligesom bare trille den. Sådan der. Den her ind. Så passer den her. Og den passer også ind i. Ta-ta. Godt. Vi skal så have lavet nogle huller i dem her også. Men først synes jeg lige, at vi skal... vi skal lige også lave den her. Bagefter skal vi så have lavet de der røde... det røde mønsterpapir, jeg godt vil have på. Og når nu at vi er gået lidt ind i juletemaer, så synes jeg helt klart også, at det skal være julepapir. Her, der klipper vi igen. Lige op. Men på den her flap ved siden af, den må godt være skæv. Vi klipper lige op ind i midten her. Jeg ved ikke engang, om I kan se det. Undskyld. Hanne skriver, hold op. Hvor det driller. Computeren gik lige sort. Det er jeg ked af, Hanne. Pia skriver, vi er lige nået hjem.
kan se, jeg ikke er gået glip af så meget. Det er du ikke, Pia. Bare rolig. Hvis du gerne lige vil skrive målene ned, så kan jeg godt lige hurtigt ramse dem hurtigt op. Og her, der klipper vi bare lige op skråt på den lille flap her, men ikke på den her. Jeg vender den hele vejen rundt, så vi gør det modsat af hinanden her. Klipper lige op her. Men på den lille flap klipper jeg skævt. Jeg gør det samme her, klipper lige op. Og klipper skævt på den lille flap. Sådan der. Sådan. For at være helt sikker, så prøver vi lige at samle den. Og det ser meget rigtigt ud. Så vi prøver med den her. Sådan der. Vi prøver. Og så se her. Åh, oh, det ser perfekt ud. Super. Godt. Så skal vi så lige have lavet de der siderne der. Og Pia skriver, det er okay, jeg tager den i en genkig i weekenden, hvor jeg skal prøve at lave en. Super duper. Super duper. Nå, men jeg har taget det her karton her, og det stammer simpelthen fra den her. Det er Maya Design for I Wish Christmas Was Today. Og den har et nummer, der hedder IWI 864. Og den ser sådan ud på bagsiden. Og jeg har allerede fået klippet kanten af det. Det ved jeg ikke, hvornår jeg har gjort. Men det er meget længe siden. Rigtig længe siden. Nå, vi skal jo så have lavet de her. Og der er det vigtigt, at man tager selvfølgelig den lille af dem, fordi det er den lille af dem, det er den, vi skal have sat på her. Og det skal være i det her karton her. Så vi måler, at den er 5 cm bred, og den er 12,5 lang. Så hvis vi nu er smarte, så siger vi 12,5 her. Fordi det er den lange, og så kan vi få selve mønstret, det passer. Sådan der. Og så vender vi den om på den anden side her. Sådan der. Nu gør jeg da noget forkert. 12,5 cm, sagde jeg. Og skar på 12. Så ned på den. 12,5 cm. Hvorfor skar jeg den på 12 egentlig? Nå, vi gemmer den. Vi kan sagtens bruge den. Ingen problemer. 12,5 cm. Husk det, 12,5 cm. Så vender vi den om her. Og her har vi 5 cm. Jeg gentager 5 cm. Der. Og dem skal vi 4 i. Heidi skriver, virker låget ikke meget stort, det er 0,5 cm større. Nej, det gør det nemlig ikke, fordi vi får dem her ud over jo også. De kommer jo også udenpå her. Det er jo også et par millimeter hele vejen rundt, der kommer på. Så det kommer til at passe perfekt. Bare se den her. Den hverken buer eller noget som helst. Den sidder perfekt, og det er akkurat den smål, jeg har taget. Så det er helt fint. Godt, det var dem her. Sådan der. Så skal vi selvfølgelig også have til toppen. Og den var
6 cm her. Så det tager vi så en halv centimeter fra. Så vi siger 5, en halv. Gange 5 og en halv. Jeg kan godt lide det der look der, så det tager vi med her. Sådan der. Super. Så den kommer til at ligge herinde. Sådan der. Så skal vi så have kanterne. Nu er den her lige nøjagtig 5,5 cm, så vi fortsætter på den her. Og nu var vores mål med dem her. De var 1,5 cm, så vi tager 1 cm af gangen. Vi ser lige her, om det er rigtigt. Den er 5,5 cm. Det er den. Og så tager vi 1 cm af gangen. Det var 1. Mona skriver, jeg vil også se den igen. Har ikke smartstrøm på. Det er bare helt okay, Mona, og tak fordi du kiggede med. Det er altid rart, når du kigger med. Det er hyggeligt. Og Heidi skriver, det havde jeg ikke tænkt på. Nej, det tænker jeg nok. Fordi jeg lavede akkurat det samme tidligere, hvor jeg nemlig lavede den, så den passede i målet med selve omridset. Og det blev ikke så godt. Så ja. Det var 3, og så en mere her. 1 cm. Sådan der. Så er vi oppe på 4 stykker der. Dem smider vi lige op i vores låg her. Vi putter ikke noget indenfor. Man kunne godt gøre det, hvis man havde lyst til det. Men jeg tænker, man skal jo ikke rigtig se det inden, men det er låget jo. Så det er lidt lige meget. Men til gengæld skal vi have en nede i bunden. Og den skal jo også være 5,5 cm. Nu skal vi lige se her. 5,5 cm. Yes. Det havde vi jo faktisk her. Hvis vi siger 5,5 cm der. Der. Og så siger vi 5,5 cm her. Sådan der. Det er så til bunden her. But. Godt. Den her, det er skabelonen til at tegne det med. Den her skal vi lige også have tegnet op. Vi har låget. Nu skal vi have hanken. Der havde vi den ene her. Og så skal vi bruge noget andet igen. Og den skal selvfølgelig også være 18 cm lang. Så den følger hele vejen rundt. Og det tager vi her. Sådan der. Jeg skal prøve at samle papiret sammen, så jeg kan se, hvor meget vi har tilbage. Sådan der. Og den her, den var jo 1,5 cm. Så nu skal den kun være 1 cm. Så passer det også med, med kanten i låget der. Og det ser jo rigtig godt ud, når det er, at det bare matcher. Så lægger vi væk, og vi har 1 cm her. Godt. Så langt, så godt, kan I nok se. Puha. Nå, vi skal have fundet noget husplads. Det har vi lige her. Lige der. Og som I kan se, så skal vi jo have det indenfor her i hullet her. Nu tager jeg den lige op til her, så I måske bedre kan se det. Der kan godt være 2 på en. Så det jeg gør, det er, at jeg måler den her. Jeg måler lige her, bare lige på at være helt 100. Den er 5 cm. 5 cm. Og så tager vi 2 mm af, og kun 2. Tager du mere af, så kan du risikere, at så bliver den alt for tynd. Græs godt nok lige i det her. Og det vil sige, så vil det gå ud over kanten, eller også vil det kom til at gå for langt ind i kanten. Så tag kun 2 mm fra. Og dem laver vi 4 af. Ja, minus 2 mm.
Sådan der. Kommer lige til at krakke igen. Sådan der. Jeg skal lige tjekke efter, om den er ok, eller om man måske lige skal tage saksen. Den er også fint nok. Den er lidt krasset ude i siden her. Men det gør ikke noget. Jeg kan se, at jeg mangler noget her. Det var kanten her. Nej, vi har den her. Tror jeg. Jeg har nemlig taget nogle sten frem her. Nej, vi har det hele rum. Det tager vi lige bagefter så. Så skal vi også det næste her. På 5 minus 2. 1, 2. Så rykker den så lige. Sådan der. Så er vi på 3. Vender den lige om. 5 minus 2. Sådan der. Og Tina Rasmussen skriver, god aften Pia og i stuerne. God aften Tina. Og velkommen også til dig. Nå, jeg skal altså lige have smidt. Prøv lige det her husplads op i her. Så min hund ikke lige pludselig får fat på det. Det er nok ikke så sjovt. Og så skal jeg lige hurtigt have fjernet alt det her, der sidder på mit bræt her. Det er bare sådan en lille make-up børste, jeg har fundet mig til lige at børste af. Sådan der. Nu skal jeg snart heller ikke bruge den her mere, hvis jeg overhovedet skal bruge den her. Og så lige det her. Byt. Og lige her. Sådan der. Og vi må ikke glemme hyggen, så skål i kaffe. Ah, ja. Man bliver så glad, når det er, man får kaffe. Jeg gør i hvert fald. Men ikke altid. Nå, lad os se. Så har vi 4 vinduer nu. 1, 2, 3, 4. Der, yes. Vi har 4 dem der. Den der, det til den der. Vi har bunden, og vi har toppen. Så kan jeg ikke se, at vi mangler dem lige nu. Så nu synes jeg, vi skal samle den, og bagefter så kan vi putte pynten på, inden vi lukker den helt sæt. Så det vi gør, det er, at vi laver siderne. Når vi kommer til siderne og skal til at pynte, så kan vi så lukke den sammen til sidst. Lad os starte med låget her. Vi vender den lige om her. Og jeg tager mit bogbinder i. Og jeg limer. I kan sagtens bruge dobbeltklæbende tape. Og hvis man har en billig udgave af dobbeltklæbende tape, så kan du godt være vist om, at så ryger den af på et eller andet tidspunkt. Den går op i limningen. Men du kan altid forstærke det med noget bogbinderlim, hvis du har lyst til det. Eller du kan bare vælge bogbinderlim. Man kan også tage den der, der hedder Frappetack. Hvis jeg nu er smart, så lukker jeg lige den her sammen her. Så kan jeg bedre se. Kom nu. Det kan jeg ikke. Nå, det er lige meget. Vi skal jo skynde os lidt, inden det tørrer. Det tørrer utroligt hurtigt. Det passer meget godt der, tror jeg. Okay. Sådan der. Den er den hjem. Sådan der. Og så sidder den på. Så putter vi lige siderne på her. I må sige til, hvis jeg kommer til at gå ud for kameraet her. Det er jeg slet ikke med vilje. Hvordan sætter vi sådan, så det matcher toppen her? Men vi skal kun lige gøre det over for hinanden, fordi vi skal have
vores hanken skal sidde her. Så vi gør det på modsat side her også. Og så sætter vi hanken på, og så sætter vi det andet på. Skal vi lige have fat i hanken her. Så kan man vælge at lave nogle flotte buer i det, eller hvad man nu ellers har lyst til her. Men det gør jeg ikke, fordi jeg tænker, at jeg skal bare have nogle perler på til sidst. Nogle sådan lidt hvide marmor, hvide nuance. Hvad er det? Det hedder vel også en beige. Envy hedder det, tror jeg. Sådan der. Sådan der. Og der skal vi huske, at den skal helt ned til kanten. Sådan der. Så der kan I se, at den er klippet lige en tand for langt. Det gør ikke noget. Vender vi den bare om. Og klipper i. Man kan også vælge at putte en inde i her. Og lige løfte siderne her. Men det går ikke så meget. Så skal vi så have lavet en buning. Så man tager sin bonefolder. Lige gør sådan her. Og sådan kan man jo også gøre med ens blomster. Og bladet og hvad man ellers har. Så bliver den helt krøllet her. Men vi vil bare gerne have, at den er nogenlunde lige hernede for neden. Sådan der. Så sætter vi den på her først. Vi sætter den helt ned til her. Jeg må lige se her. Lige dødt. Der til cirka. Den er lige op. Prøv at sætte den så meget i midten som overhovedet muligt. Det er igen det der, jeg er ikke så god til det der med, når det skal være lige, eller lige midten, eller noget. Jeg gør lige akkurat det samme her. Der. Det er underligt, jeg er så meget for skærmen hele tiden. Ligesom jeg kan få rykket lidt længere ind her. Det er nok på grund af den der skære der. Jeg prøver også at sætte den i midten her. Jeg tror, det passer meget godt der. Ja, det passer meget godt. Så har man sådan en fin buning her. Det kunne godt være, at vi lige skulle have proppet dimser på. En pyt. Så tager vi dem her, og de putter på. Og igen, den skal jo så matche kanten her. Nu har jeg lavet en lille fejl, tror jeg. Nej. Jeg tror lige, den ene var lidt større end den anden. Det er fordi, den er hvid hernede i enden. Sådan der. Og så ligner den nemlig, at den er blevet flettet ind i. Super godt. Vi tager den anden side. Hvis der er nogen af jer, der har nogle gode idéer, som I godt kunne tænke jer, at jeg laver, så sig endelig til. Fordi at lige i øjeblikket laver jeg jo bare en masse julekort. Den står på rigtig mange julekort i år. Men jeg er der ved at være færdig med første portion. Så skal vi bare i gang med næste. Så hvis I tænker, at I godt kunne tænke at sidde og se på et eller andet kaffepausefilm. Se til, så skal jeg da nok prøve at lave dem.
Men min hjerne er bare gået på julemode. Sådan, så har vi på alle fire sider her. Og i toppen. Så vipper vi dem her ind her. Og putter lim på her med det samme. Og det gør vi så også på samme fold her. Hvor vi lige folder ind her. Gør vi det ikke samtidig, så kan det godt risikere at blive sådan noget lidt juks-agtigt. Godt. Jeg folder den lige om her. Og får den til at sidde rimelig lige her. Kant mod kant heroppe. Der. Og det kan jeg godt se, at den er lige lidt højere end den anden. Men skidt pyt. Vi tager også den anden side her. Og den passer perfekt. Sådan der. Vi gør akkurat det samme modsat side. Sådan her. Er du med, Heidi? Og alle de andre, I er også med? Sådan der. Og på modsat side. Sådan der. Sådan. Og her det samme. Og den er også lidt stor lige her. Men det gør ikke noget. Vi tager en lille saks her. Sådan der. Og det samme kan vi også herovre. Uti. Har vi toppen næsten helt færdig. Så skal den bare pyntes. Men det venter vi med. Så skal vi have lavet siderne her. Vi fjerner lige de her fire her. Og til det, der starter jeg faktisk med at lave, skal jeg vise jer, en bue, eller en firkant hedder det. Jeg tog en firkant. Rektang. Og så fandt jeg ud af, hvor midten var her. Og så kørte jeg bare stille og roligt ned her. Det er så selve indhakket i den her. Sådan der. Men vi skal jo have en lille kant på, udenpå. En lille hvid en. Så det skal jo være den, der matcher selve vinduet og er lidt større. Vi skal så have lavet en masse af dem, fordi vi skal have det både på den ene side og på den anden side. Dem tager vi lige om lidt. Nu tager vi først lige de her sider her. Så det er altid godt at have en skabelon. Men lav det altid på én, fordi så bliver de lige høje alle sammen. Den fjerner vi. Fjerner lige det her. Og fjerner den her. Nej, vi kæmper lige den der. Så det jeg gør, jeg vender den bare om på modsat side. Lægger den op til kanten, ud til kanten, og alt det, man nu kan. Finder en blyant. Den er der. Sådan der. Så går den helt ud til. Vi skal jo gerne helst have helt ens sider jo. Sådan der. Og så tegner vi her. Sådan der. Det gør vi lige på alle fire. Lenny skriver, jeg laver lanternerne på Tonic Kittet. Jeg har startet på det, men din ser altså rigtig spændende ud. Jamen tak. Jamen jeg har også to slags lanterner, jeg kan lave fra Tonic Studio Kittet. Så hvis det er, så kan jeg da godt lave en film med dem også, på et tidspunkt. Sådan der.
Det var to, og Mette skriver, jeg kigger bare, er bedre til at lave det, hvor jeg kan pause, må se, om jeg når det. Jeg er jo også i gang med julekort. Åh, skal lige vende den her om. Ja, det var noget af en produktion, du også var gået i gang med, da du var hjemme med det. Og flotte farvelægninger, må jeg sige. Det var det i hvert fald. Så god er jeg sgu ikke til at farvelægge. Jeg prøver. Så endelig for, at de bliver nogenlunde lige. Og de kommer til at ligne hinanden så godt som overhovedet muligt. Så finder jeg lige den her om igen. Man kan godt lade være med at skære hul i dem alle sammen. Det er jo selvfølgelig frit valg. Som sagt i starten, man kan altså også bruge vellum. Du kan også bruge madpapir, du kan bruge bagepapir, du kan bruge sølvpapir, for at skal give genskær og sådan noget. Du kan bruge film, du kan bruge det der gennemsigtige plast, krumpeplast, og så kan du emboste. Ja, det kan du faktisk gøre med det hele. Så de får de her flotte mønstre. Jeg har lige en motorbøl hernede. Nu har vi lige skåret skabelonen på den her, så nu kan vi godt fjerne den lille af dem her. Så skal vi også have lavet i vores felter her. Og det vælger jeg så at gøre det indeni, fordi skulle der være nogle blønstreger, man ikke lige kan få helt af, så gør det ikke så meget. Nå, vi lægger den her helt op til kanten her. Helt vejen op. Og den her, den skulle gerne være lige så stor som den her. Bare se lov her. Nu gider den selvfølgelig ikke. Jeg ved, den passer. Sådan der. Dyt. Og der tegner vi så her. Og den her har jo lige nøjagtigt den størrelse, som selve omridset har her. Altså lanternen her, ikke? Og Mette skriver tak. Og en kramme. Smiley. Næste. Og som I måske lod mærke til, så løfter jeg lige op her stille og roligt for lige så at være sikker på, at den ligger nogenlunde lige i midten. Sådan der, og så den sidste. Og så skal I bare se et tricks, jeg så har lært. Sådan der. Så kan vi også godt lægge den væk. Sådan der. Når det er, at vi skal have lavet huller her. Nej, det kan være, at jeg lige skal lave det sidste her. Vi venter lige. Vi skal have lavet en ramme jo. Lad os se, om den her den er høj nok. Det var den ikke. Nej. Ved I hvad så? Prøver vi lige det her stykke, der var her. Det kan vi gøre. Hvor mange kan vi få på der? 1, 2, 3. Så kan vi lige tage den store. Sådan der. Jeg gør lige det, jeg fjerner lige den her, fordi den skal vi ikke bruge mere lige nu. Jeg tror ikke, vi skal bruge den mere. Sådan der. Og så tegner vi den bare hernede fra, for det ene hjørne af. Og så gjorde jeg det, at jeg lagde den op hertil. Sådan så der lige var et par millimeter. Både på den ene side og anden side.
Og så tegnede jeg simpelthen rundt om. Sådan så jeg fik den her. Den her, den er vinderskæv, men det gør ikke noget, man også kan se, den. Den er hjemmelavet. For mig, der blev den lidt mere rustikagtigt, synes jeg. Det kan jeg godt lide. Sådan der. Der. Og så skal vi både have tegnet indeni og udenpå. Det første, jeg gør, det er, at lige tegne her. Her. Sådan der. Og her. Og så prøver vi. Og se om det passer her. Den der kan vi altid tage indvendig. Med den anden her. Og det var derfor vi ikke skulle lægge den væk. Jeg vil meget gerne tage en. En scan af det her. Jeg har lavet her af mine skabeloner. Hvis der ikke gerne vil have noget, der er vind og skævt. Men hvis ikke I vil have noget, der er vind og skævt, så skal I nok selv tegne det. Fordi mit er altid skævt. Så det er den første. Vi gør akkurat det samme med den næste her. Så vi siger her kanten. Og her en kanten. Og her. Og her. Altså, det tager jo lidt tid, når det er, man laver det helt forbundet, uden nogen former for skabeloner og alt sådan noget der. Det kan det altså godt gøre. Nej, jeg bruger den anden skabelon der. Sådan der. Og vi gør den herned, sådan der. Gør en streg der. Og en streg her, sådan der. Vi tager den næste. Vi skal bruge 4 på den ene side og 4 på den anden side. Så I kan godt se, det er noget af et projekt det her. Men det er smadret hyggeligt. Så jeg havde jo en dice, jeg kunne bruge på den store. Det var jo bare sådan et window dice. Man behøver jo heller ikke at have den der buning på, som jeg har på. Man kan jo sagtens bare bruge en die, hvor det er, den bare er firkantet. Det er helt op til dig, hvordan du gerne vil have den. Jeg synes bare, det er lidt mere landligt, når det er, man laver den der buning der. Ikke at det bliver perfekt lige og alt muligt, fordi det gør det altså ikke. Fordi det kan jeg ikke finde ud af. Kan vi lige have den her ned også? Hov. Lige på plads, sådan der. Og her, sådan. Og så tager vi lige den næste her. Har vi lige en motorbøl igen derude at lege. Sådan der. Tager den lige streg der. Sådan der. Sådan der. Så vil jeg gerne gøre det akkurat det samme herovre. Vi skal jo have lavet 8. Som sagt, så tager det tid at lave.
Men det er helt klart hurtigst, hvis man bruger en dejs. Eller en dej, som det hedder. En dejs, så det er jo, når det er flertal. Sådan der. Ja. Mangler vi kun tre at tegne. Og så er det bare klippetid. Altså, nej, den her er ikke så for meget. Det gør den så alligevel. Oh my god, hold op med drill. Kom der lige en bue i, men det gør ikke noget. Klipper vi bare af. Det var lige min negl, der kom med ind over. Sådan der. Her. Og der. Sådan der. Er der nogle spørgsmål? Så stil dem endelig, imens jeg bare sidder her og tegner. Solvej, fik du det til at fungere? Og Heidi, er du med? Eller skal jeg lige stoppe lidt? Jeg tager lige en tomme kaffe. Skål. Vi fortsætter lige her. Yes. Sådan der. Det var da en skam, Solvej. Men jeg fortæller altid, hvad det er, de skriver. Så det gør nu ikke så meget, tror jeg. Alligevel. Og så tager vi bare den her og lægger ind og tegner efter. Så skal man selvfølgelig bare sørge for, at den ligger nogenlunde. Heidi skriver, hun er med. Det er bare super duper godt. Nu skal vi så bare huske på, den her kant, vi lige har tegnet her, den er jo lidt, den går jo lidt ind over den her kant jo. Det skal vi lige huske at have mente her. Det glemte jeg lige. Så vi skal ikke bruge den her. Vi tegner bare. Men lad os se, om vi kan rode både på det. Vi lægger dem her væk. Og så starter vi lige med at klippe. Den her gang tager jeg en stor saks. Man kunne også vælge at bruge sin skærebørg.
den der. Og klipper jeg lige rundt her. Sådan der. Vi gør det samme herovre. Den blev skæv. Vi må se, om jeg godt kan få rettet det op alligevel. Sådan der. Og så kan jeg vise trikset her. Lige den væk her. For man ikke skal ødelægge papiret alt for meget og sådan noget, så kan man gøre det, at man tager sin hullebørge, stikker den her, tager den nede ved det ene hjørne for eksempel, sådan der, så det er lige til at gå ind til. Man kan så vende den om her, og så skulle der gerne være samme. Okay, det var det så ikke. Det var tæt på. Så nu ved jeg, at vi skal lidt længere ind. Vi går helt ind her. Sådan der. Ja, det var bedre. Her kunne man også gøre det samme her. Og længere ind. Eller også kunne du tage over den anden side her. Det er helt op til jer. Sådan der. Sådan gør vi også med dem her. Lige tager inden i her. Man kunne også sagtens have stablet dem. Sådan der. Så tager vi dem her, selvom vi ikke har klippet dem helt ud endnu. Eller tegnet dem helt endnu. Så de skal selvfølgelig bare være over den kant der, vi har sat. Så gør det lidt nemmere, eller det gør det lidt nemmere at komme ind og skære eller klippe ind i. Altså nogen tager en lineal og bare skærer med. Mig linealer er ikke særlig gode venner. Så ja, vi gør det på den måde der. Sådan der. Super. Vi starter med den store her. Så tager vi vores lille saks. Det er både til kanten. Og så klipper vi ellers bare ud. Igen, man kunne sagtens have lagt dem oven i hinanden, hvis man ville det. Men så var man også sikker på, at det så ikke lige blev lige der, hvor det skulle være. Medmindre man havde gjort det med dem alle fire sider. Og kun tegnet på den ene, så kunne man godt klippe det op. Det kan man godt. Som I kan se, så klipper jeg bestemt ikke lige. Men det gør ikke så meget. Vi skal have den der lille kant udenpå, så det gør ikke ret meget. Men når vi gør det igen her. Klipper vi lige ordentligt til her. Det blev ikke så pænt, det der jo. Så. Væk med det. Nu tager vi den næste. Jeg kan desværre ikke trylle, så I kan desværre ikke... I kan ikke spole i filmen lige nu. Men for jer, der ikke ser den samme dag her, så kan I spole. Og husk, i starten af filmen, der fortalte jeg, at der var en konkurrence. Og jeg sætter et opslag op inde i gruppen, der hedder Pal Scrap.
ikke siden, men selve gruppen. Og i det opslag med min lanterne, der skal I så sætte et billede op af jeres lanterne. Den skal selvfølgelig ligne den her, som jeg laver. Ikke helt main til eller sådan noget, men i størrelse og sådan. Så jeg kan se, at I også har været med der. Og der vender man så en blok papir. Der er 6x6 cm. Nej, inch. Jeg har godt nok taget en lille blok. Oh, ja. Vi har 14 dage til at lave lanternen. Det tænker jeg, det burde altså være rigeligt. Og hvis ikke, og I synes måske, det er lige rundt om hjørnet, jamen bare roligt, der kommer andre konkurrencer. Man behøver ikke at skal deltage i alle konkurrencer. Men det er da smadret hyggeligt. Jo flere vi er, jo sjovere synes jeg, det er. Så jeg håber da helt klart, at der er mange, der er med på ideen her med at lave sin lille lanterne her. Den vil dog nok klippe. Vi ved ikke, hvad der lige skete her. Gitte skriver hej, og jeg siger hej Gitte, og velkommen til. Og hvis I tænker, I godt kunne tænke jer at se en eller anden kaffepausefilm, så send mig gerne en besked, eller skriv ind i gruppen, hvad I godt kunne tænke jer at se. Så laver jeg da nogle kaffepausefilm med det. I nu der kører min hjerne bare på julekåre. Så jeg har lagt hjernen lidt væk. Nej, det har jeg så ikke. Det kan jeg ikke. Det var en kun gang imellem. Sådan der så. Kan vi se her. Det var den her vej her. Kan den lige bøjes rigtig igen. Sådan der. Så har vi alle siderne her til vores lanterne. Og som I kan se, så den her er altså lidt mere end en, eller lidt mindre end en centimeter. Men lad os nu se, om det ikke går. Det tror jeg, det gør, fordi vi skal også have den der kant på udenpå, så skal vi pygge med det. Vi lægger lige den væk. Så tager vi så den næste. Så tager vi den, der skal sættes på udenpå. Gitte skriver, det ser godt ud. Jeg kigger med nu og laver den senere. Du er mere end velkommen. Jeg tænker lidt at muligvis gå tilbage til om tirsdagen. Jeg laver en meningsmåling for at se, om hvad der er bedst for jer. Og nu skal I svare ærligt. Fordi jeg vil jo ikke bruge masser af tid og kræfter på at gøre det en dag, hvor det er, I så ikke gider alligevel, eller I skal ind og se på andre, eller et eller andet. Altså, jeg håber jo lidt på, at vi kan stå sammen om det her og lave det sammen.
Det er det, jeg satser lidt på, jo. Yes, ellers må jeg finde små, små film. Bare sætter jeg der. Ta-ta. Det sidder skis med godt. Helle skriver, hvad med kaffepause film med noget pynt til juletræet? Ja, Helle, det var da en god idé. Det vil jeg gerne lave. Så er vi også lidt i de der juleræs der. Det er super godt. Den er med på. Jeg laver et par kaffepausefilm med noget julepynt. Der har jeg et par små tricks i ærmet. Jeg har allerede vist lidt i en af mine film. Og Pia skriver, yes, så kommer jeg ikke for sent mere. Hihi. Okay. Så Pia vil gerne have, at vi skal gøre det om tirsdagen. Jeg skal lige se, om der er måling for det, eller hvad det hedder. Og når jeg sætter den der meningsmåling op, så må man kun stemme én gang. Hvad er for en af dagene, der passer bedst? Whoopsie, så kom jeg lige næsten en tag for meget her langt. Eller for langt hedder det. Ja, for meget. Oh my god. Det gjorde jeg, kan jeg se. Eller hvad? Jo, det skal jeg lige klippes af her. Uden at klippe mig selv i fingeren, piger. Sådan der. Ta-ta, så var nummer to. Så kan man jo altid gemme de her til noget andet. Det er jo derfor, det er så smart, at man bare lige klipper et lille hjørne. Så er man jo fri for at skal... Det kan man bare lige gøre sådan der også. Så er man fri for, at man skal smide sådan et stort stykke væk. Det ved jeg, det er der mange, der gør. Men hvis man nu laver sig en julejournal, så er de små dimser her, de kan jo bruges til hvad som helst med noget pynt på, noget blonde på, noget et eller andet på, nisse på, eller whatsoever. Eller måske et lille tag. Det kan man også lave det. Eller et lille til- og frakort. Ideerne er ganske mange. Eller mulighederne hedder det jo. Ideerne er der også masser af. Men jeg har allerede fundet et par gode idéer til juletræspynt. Men angående blomster og så videre, der vil jeg igen anbefale, at I går ind og kigger på Mette Janni. Fordi hun er altså rigtig, rigtig dygtig til de blomster der. Altså, jeg skal nok prøve at lave nogle juleblomster nu her. Også i en kaffepausefilm. Men jeg er altså ikke den bedste til det, skal jeg lige så sige. Og slet ikke til at farvelægge. Men lad os tage det, når det kommer. Sådan der. Det var den fjerde. Og det er bunden. Så skal vi have lavet den her. Det bliver lidt sjovere. Fordi man kan jo næsten fornemme, hvor kanten er. Så jeg tænker, at vi skal prøve bare at hoppe ud i det. Så vil vi op til den her. Og det gør heller ikke noget, at man kan se noget af blyanten her. Fordi at den vender indad mod det røde karton der.
Og ellers så vender den indad mod det hvide karton på den anden side. Jeg ser, om jeg er lige så god til det her. Ta-ta! Man kunne jo også vælge bare lige lave en af gangen. Og så lige tegne efter på de andre. Men det er ikke så svært, når det er, man har lavet de første streger her. Okay, man kan lave en lille tag her. Åh, det blev godt nok skævt. Det bliver lidt meget skævt heroppe. Og hvordan gør vi det? Gør den anden vej her. Sådan der. Vi prøver her. Ja. Lenny skriver, jeg vil også helst tirsdag, men har ikke altid tid, uanset. Okay. Så må vi lige se, om der er stemning før, når jeg laver den der meningsmåling. Så ser jeg jo helst det, når det er, man har sat sig på, at man selvfølgelig ikke kommer. Der kan jo selvfølgelig være nogle uheld, man ikke kan komme eller et eller andet. Det kunne være dejligt, hvis vi var en masse. Så vi kunne dele idéer og så videre med hinanden. Det er altid hyggeligt. Og hvis I ikke har set opslaget inde i min gruppe, så er det sådan, at Hanne hun har spurgt, om jeg vil prøve at bygge et kort op, hvor det er lag på lag på lag på lag, med en masse dimser og dutter på. Det har jeg sagt ja til, og jeg har... det var den der var klippet skævt. Hvis jeg bare lige op der. Sådan der. Det ser man ikke, når musikken spiller. Tag den indenfor. Jeg har så sat op, at man kan sige ja med et kit, eller nej til et kit. Så hvis I har lyst, så er I mere velkommen til at sætte jer på. Det bliver noget undervisning hjemme hos mig. Og hvis det er med et kit, så finder jeg nogle lækre ting og sager, vi kan bruge til kort, sådan så det bliver helt ens kort. Så kommer jeg til at lave akkurat det, jeg laver. Men det kan I jo lige tænke over, så kan I jo skrive det inde i gruppen. Der. Det var to. Det var den der, vi skulle have inden i. Og så var vi oppe på tre piger, ikke to. Så har min mand lige skrevet, at han vil gå i seng. Det kan jeg desværre ikke svare på nu. Og Gitte skriver, det er bedre tirsdag for mig. Okay. Lenny skriver, jeg skriver aldrig, om jeg kommer med netop, fordi jeg så ikke har
lovet noget, jeg ikke kan holde. Lige præcis. Man kan jo altid sætte sig på den der, måske. Så vil man stadig kunne komme ind og se filmen. Men ellers, så sætter den jo op på YouTube. Så det er jo ikke så slemt, hvis man går glip af min film, jo. Så kan man altid lige gå ind på YouTube. Og der hedder den også Palscrap. Hvis det er. Så ingen problemer der. Og Pia skriver, kan desværre ikke deltage. Øv, Pia. Men nu ses vi også snart. Vi ser ikke jo første gang, det er det der scrap halløj i København. Og bagefter så ses vi til noget hygge hjemme hos mig. Og det glæder jeg mig til. Det er da det var, at jeg havde lavet kursuset med John Jones. Vi blev jo ikke færdige. Så derfor havde jeg valgt at lave en hyggedag sammen med pigerne. Eller damerne, eller hvad jeg skal kalde dem. De var ældre end mig altså. Og så laver vi simpelthen videre på vores junk journal, og jeg giver dem en masse nye fif til, hvordan de kan komme videre med deres junk journal. Og det er selvfølgelig helt gratis. De havde jo meldt sig til en gang, jo, så de skal jo ikke betale igen, i hvert fald. Så det er helt sikkert for hyggens skyld, det her. Ja, nu skal vi jo lige se. Dyt. Vi skal jo gerne have det her til at passe sammen, og altså på, at vi ikke kommer til at klippe for meget af. Jeg tror, det passer meget godt her. Den tror jeg også skal være indvendig. Lenny skriver lige netop. Og Pia skriver, ja, ses den 5. og den 19. oktober. Glæder mig. Og jeg glæder mig bestemt også meget. Det bliver rigtig, rigtig hyggeligt. Hov. Sådan der. Den tager vi også lige. Hov, vi skal lige have klippet det her op også. Nu ser det da lidt mærkeligt ud. Sådan, den tager vi også lige ind på. Så mangler vi kun 3 mere her. Åh nej, nu har jeg ikke lavet nogen kant her. Nå, jeg går ud fra det her. Jeg har ikke lavet noget hernede i det her hjørne her. Nå. Det gør ikke så meget. Vi overlever. Og heldigvis er det kun papir. Sådan der, tager jeg også det for. 2 mere, eller 1 mere ud over den her. Så tada, vi er ved at være færdige. Som sagt, er der nogle blyantstreger, så gør det altså ikke så meget, fordi vi vender dem jo bare indad.
Så det er ikke noget problem. Sådan der. Og så den sidste ramme. Og så skal vi have noget pynt, når vi har klistret det her på her. Der er fuld koncentration herfra. Jeg gider ikke alle de der mange fejl, og jeg håber ved Gud ikke, at jeg har lavet nogen fejl. Men det får vi at se, når vi samler den sammen. Eller om vi skal starte lige på. Nej, det tror jeg ikke, vi skal. Det ser meget rigtigt ud alt sammen. Nu har jeg også lavet fejl i min video jo. I stedet for de der 13, så skal jeg jo 13, jeg ved ikke hvorfor. Eller var det 12 eller sådan noget. Nå, det var alle de her små dutter her. Så limer vi lige det på. Så vi tager lige dem her. Se, fordi jeg ikke har nogen negl herovre på min pegefinger med langvejen, så kan jeg ikke rigtig bruge mine fingre her. Sådan der. Jeg skal lige have min stol lidt højere op her. Den er faldet lidt ned. Sådan der. Okay, der kommer jeg på højt op. Sådan. Og vi har været i gang i halvanden time. Hold da. Skål i kaffe. Nå. Jeg havde jo købt sådan en her. Og jeg havde prøvet alle de der tre der. Og tænkte, det ville jeg godt have som pynt. Men jeg løb af med den der i stedet for. Men den tager vi lige om lidt. Så hvis det er, at nogle af jer har den nu, og I sidder og arbejder med mig her, så er det den, der hedder 65 87 59. Så har I mulighed for lige at hente den i mellemtiden. Hov, der fik jeg lige rystet til det hele her. Jeg håber, alt er ok alligevel. Sådan der. Godt. Bare til øje her. Yes. Vi tager noget lim. Og igen, I kan sagtens bruge dobbeltklæbende tape. Men vær ops på, at det er en billig udgave, så skal I ikke bruge den, fordi så går den op i limningen. Så holder den altså ikke så godt. Men er det god, kraftig, hvad hedder det, dobbeltklæbende tape, så er det perfekt. Skulle lige nu sidde og have den her som en kvistkarton eller noget i den stil, så vil jeg anbefale, at I bruger noget lim ovenpå i hvert fald. Ovenpå jeres dobbeltklippende tape. Men det er helt op til jer, hvordan I gerne vil have den. Og her der skal vi så også huske at have lige meget sider og så videre rundt her. Og her kan man godt se, at der er en lille hvid kant rundt her. Men det gør ikke noget. Om ikke andet, vi kan klippe det af bagefter. Og vi tager nummer to. Ja. Sådan der. Og så prøver vi så vidt det muligt at sætte den lige så højt oppe som den anden. Der er lige så meget mellemrum her. Sådan der. Og husk, det gør ikke noget, hvis der er hvide kanter. Vi klipper det bare i. Ingen problemer. Yeah.
næste her. Så smager sådan der. Bare se, mønstret passer perfekt. Vi tager den næste her. Eller den sidste. Sådan der. Ja, jeg vil sådan her. Sådan der. Whoopsie. Det passer meget godt der. Sådan der. Sådan. Skal vi se, hvad det kommer til at se ud her. Det bliver helt perfekt her. Skide godt. Undskyld. Undskyld, venner. Gør. Så kan man jo lige tage sin lille saks her, eller hvis der I har en hobbykniv, eller hvad der I har, og I klipper med. Bare lige klip lidt af det af. I behøver ikke at klippe det hele af, fordi der kommer en lille kant ud over. Bare lige, så det ikke er sådan nogle store kanter her, som jeg har her. Jeg lader altid vente den anden vej her. Og ellers så kan man jo også bare proppe noget sne på, eller hvad man nu har lyst til. Man kan jo også lave det som shaker-kort, eller shaker-side, hvis man har lyst til det. Altså tag cirka hver anden, så det bliver over for hinanden. Så det bliver sådan noget shaker, og så med lys i de to sidste. Det kan man også gøre. Ho, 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 ho. Væk med dem. Så vender vi den om, så vi har det indvendigt her. Og det er jo så nu, vi skal have det her husplads frem. Og det har vi klippet i en størrelse. Kan jeg lige have min lineal frem her. But, but. 5 cm minus 2 mm. Så 4,8 i bredden. Og i højden har vi taget 1,5. Der findes kun den der en slags almindelig husplads, jo, så det går nok. Og som I kan se, så dækker den fuldstændig det hele herinde. Så det er rigtig godt. Så det vi gør nu, det er, jeg lægger altid en op. Så tager jeg så den anden her, fordi så kan jeg nogenlunde vurdere, hvor langt ud den går. Sådan der. Fordi så kan man altid lige tørre limen af igen, hvis der er for meget på. Sådan der. Lægger den næste på her. Og det gør ikke noget, hvis den ikke ligger lige eller noget. Men de her må godt prøve sådan at lægge bare lidt i. Og det gør man ikke. Pyt. Pyt, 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 pyt. Og dog. Se, nu har jeg jo sat den på, så kan jeg jo måle efter den her. Det er jo det, der er så smart ved det. Det er det, der gør mig alt for langt. Men det gør ikke noget. Vi fjerner det bagefter. Man kan gøre det, at man tager en tør klud. Lige at tørre efter. Du kan også tage en våd klud, men så ligger du, der hvor du mærker, fordi det ikke er akvarelpapir. Men okay, det er kun indvendigt, så man ser det jo ikke. Men så kan du bare risikere, at det buler. Så tør klud. Sådan der. Og ellers så gør det bare med fingrene her. Det er jeg jo vant til at gøre fra mit Fabri-Tac lim. Oh. Ikke meningen, vi skal lime os på bordet her. Sådan der. Vi tager den næste her. Og dem indvendige,
der kunne vi have lavet med at klippe det udvendige, men bare det indvendige, som I nok kan se. Sådan der. Så det kommer til at dække. Det ville nok have været bedst, tror jeg. Måske, måske ikke. Det er jo en smagsag jo, ikke? Sådan der. Og så tager vi lige det sidste vindue her. Sådan der. Og så sætter vi den på. Sådan. Sådan der. Så har vi vinduer i sig. Hvor er det fine. Så sætter vi vores kant på her. Det gør vi selvfølgelig først, inden vi vælger vi lige de pæneste ud til. Dem sætter vi selvfølgelig lige på, inden vi begynder at pynte færdigt. Men nu kan man jo allerede se, at det begynder at tage til. Og som sagt, hvis I har en deje eller en deje eller et eller andet til at klippe det ud, så brug det endelig. I kan jo lave forskellige fasoner, I kan lave dem. Sådan her med firkantet, eller den her slags firkantet, eller rektangel, eller hvad det hedder. Det er jo helt op til jer, hvordan I gerne vil have det. Se her. Ui. Se så lige her, bare. Den der ville jeg godt have indvendig, fordi den var lidt grim oppe i toppen. Så jeg kan dog nok få fat i dem. Det er det også. Den er fint nok. Og så sørger jeg selvfølgelig for, at mine blyende streger, de vender ind mod mit mønsterkarton. Det er lidt skævt her, men pyt! Det ser man slet ikke. Men det kan slet ikke mærke talfejlen, når det er, man først ser den færdig. Det er kun en selv, der ved det. Sådan der. Den bliver bare fin. Der har vi også et hak i. Hvad sker der her? Nu så tager vi den her. Sådan der. Der. Og den sidste. Der er også et hak i. Se mig engang, at der er hak i dem alle sammen her. I alle fire. Samme sted. Ej, hvor sjovt. Nå. Så tager vi bare en af dem her. Solvej skriver, det ser mega godt ud, når det er husplads i vinduerne. Ja, husplads i vinduerne. Tak, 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 tak. Jeg kan huske det for et år siden, da jeg lavede den der store lanterne. Der havde jeg ikke sådan en deje der til noget, og jeg havde heller ikke det der krumpeplads, eller hvad det var, hun brugte der dengang. Så jeg tænkte, så kan man vel bruge noget husplads, altså. Så det gjorde jeg jo. Det var lige så fint. Så der rykker vi bare lidt ned. Sådan der. Bare sæt løjer, det begynder at blive godt her. Vi vender den om. Det er faktisk slet ikke nødvendigt at putte det her på, fordi den går slankt ud. Så jeg tror, vi springer dem her over. Det kan man godt gøre en gang imellem. Sådan der. Så skal vi have noget pynt på.
Og som sagt, der har jeg brugt Tim Holst. Og det er den her. Og jeg skal lige have noget af det her halløj her, vi lige har klippet af. Bare se, der er masser af rest her. Det lægger jeg lige op her til de andre rester. Sådan der. Jeg skal lige have mine plader. Der. Og så har jeg noget rest fra, da jeg fik det der papir fra Hintes Hobbyverden. Og det er det der linningpapir, nu kan jeg ikke huske, hvad det hedder. Og jeg har ikke pakken lige nærheden, fordi jeg havde lagt dem ned i en pose med noget rest. Så lægger jeg den på her. Og jeg bruger den her. Og der. Så har vi så min lille udstanser her. Vi låser lige den fast. Det er det, der er smart med glaspladen her. Som jeg har nede under. Den sidder bare fast. Og så kører vi igennem her. Sådan der. Jeg vender den om. Holder godt fast på kartonet her, hvis jeg kan lige få fat på det. Sådan der. Fordi så skal vi lige have en bossel. Så jeg lægger den ned her. Nu kan jeg ikke finde en af mine sicilianskugler. Pinde. Så jeg tager bare den her. Og jeg gør det kun lige den enkelte streg der. Jeg tager ikke også de små og alt det der. Bare lige streg ned her. Sådan der. Vender vi den om. Og bælger af. Vi lægger den selvfølgelig lige ned i her med det samme. Så jeg ikke også får lagt den væk. Jeg er god til at lægge ting væk, så jeg kan finde det. Sådan der. Og som I kan se her, så har jeg fået lavet en bossingstreg ned igennem. Og så piller vi den bare fra hinanden her. Det jeg skal bruge, det er bare, at jeg skal bruge bladene. Og så lægger jeg nogle røde perler på. Så det ligner sådan nogle små bær. Ja, det kommer vi til lige om lidt. Vi skal så tage højde for, at vores låg, det går jo 1,5 cm ned. Og jeg kan jo lige trylle her, så jeg kan lige gøre sådan her. Kan jeg bare se her. Trylle, trylle, trylle. Så var der lige en mere. Jeg rykker lige den her lidt. Sådan der. Og vi tryller lige mere. Buit. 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 Sådan der. Og vi tager lige en til. Sådan der. Det var lige noget trylleri her. Det er sådan noget, jeg kan engang imellem. Det er sjældent, at jeg gør det. Så der har jeg i hvert fald fået lavet et par stykker her. Og så skal vi lige have vurderet med de der 1,5 cm ned. Så vi lægger den bare lige ned til her og siger, okay, hvor kan vi have den? Vi har op til den hvide streg der kører der. Man kan lægge en lineal, man kan lægge whatsoever man nu har lyst til. Så tager vi dem her. Og lægger noget her. Ja. Jo. Vi tager en mere op her. Bare lige for at se, hvordan det vil komme til at se ud. Hvis vi nu tager den ned under der, sådan der. Der var
meget herpå. Sådan der. Vi tager lige en mere på. Det var min kat, der lige hoppede ned for bordet. Vi tager den her, og så tager vi den her der her. Sådan der. Så lægger vi lige det sidste her, lige op i hjørnet her. Og ikke nok med det, så har jeg lavet mig en lille sløjfe her. Jeg tænker, den vil vi godt have ovenpå. Og så med et par små perler på. Og der har jeg så valgt den her røde her. Eller man kunne også bruge den hvide. Men den hvide tænker jeg, at vi skal bruge bildået. Så dem her tror jeg, jeg bruger ligesom bær. Og det er Vivi Gades. Og det er selvklæbende. Jeg har åbenbart givet 30 kroner for den her, men den her var vist i en af mine månedskit fra Picturing the World, tror jeg, på et tidspunkt. Og de har et nummer, der hedder 28319 Half Pearls Size 2-8 mm. Og der er 140 asteret styk i rød. Den anden hedder 28316 Half Pearls Size 2-8 mm. 140 asteret hvide. Sådan der. Det er dem, jeg bruger. Man kan også sagtens bruge sådan nogle her. Det er også selvklæbende. Også for Vivi Gade. Jeg er blevet ret vild med Vivi Gades ting. Også med hendes hvad hedder det? Washi tape. Og som Heidi, hun så vil sige, wasabi tape. Heidi, det er hende, jeg har scrap med om mandagen. Nå. Det jeg gør, da jeg lægger en lille dut hernede på den her finger, jeg holder fast, tager den op her, og bukker op her, rundt om her, kører den ind i, buit. Og så kører vi den rundt herovre, sådan der, vi skal gerne have den helt lige. Så tager vi den op her, og kører den ind igennem en gang til. Kom så. Det er sådan, når man ikke har negle her. Sådan der. Tag den ud her. Så jeg skriver, Pia, hvordan opbevarer du dine rester? Og opbevarer du dem i forskellige farver? Hov, nu gik den her op. Nu skal vi. Mine rester ser sådan her ud lige nu. Ned i en pose, godt blandet og det hele. Så ja, jeg har ikke rigtig noget orden på det endnu. Men jeg havde overvejet, at det skulle være i farver, men ja. Jeg prøver lige en gang til. Og Lenny skriver, det er ligesom tv-kokke, de snyder også. Nemlig, her må vi godt snyde. Igen, vi lægger det over her. Kør den over her, ned igennem her, og det gør vi to gange. Samtidig med, at vi stadig holder fast i den anden derovre. Sådan der. Og så binder vi en sløjfe her. Eller en knude hedder det jo. Hvis jeg ellers kunne. Det driller altså nogle gange. Og fordi jeg ikke har min lange negl, så prøver jeg lige at se, om jeg kan pille dem af. Nej, det blev ikke godt. Vi gør det på en anderledes måde her. Nu vil den selvfølgelig ikke af. Hey, hvor det kører godt her. Åh ja. Nå, vi prøver noget andet. Ligesom når man skal binde snørebånd.
på sin sko. Vi tager den op her som en lykke her. Holder fast. Kører den rundt om her. Og ned igennem her. Så holder vi fast i vores begge lykker her. Og så får vi den sådan her. Trækker. Husk endelig at holde på knuden inde i midten, når det er, I trækker nedad, for den ikke bare går løs. Sådan der. Så har vi også en lille sløjfe her. Sådan der. Så klipper vi lige også den af. Good. Dem har vi så to af nu. Vi gør det en gang til. Det var som en lille lykke. Kør op over. Og ind igennem her. Vi tager fat i den ene lykke her. Kom nu. Ej. Når det skal drille, så skal det drille, ikke? Sådan der. Husk endelig at trække i den, sådan, så den bliver helt stram inde i midten her. Sådan der. Vi tager en til. Solvej skriver, at det er det samme, jeg gør ned i en A4-pose. Okay. Jeg har så taget den der hedder en 30x30. Det er til de der LP'er, jeg har. Og dem kan man købe hos... hvad er det nu, de hedder? Det er sådan et, hvor det er, man også kan købe kontor, artikler og... Graphic Corn hedder dem. GRAFICALL, tror jeg nok, det udtales sådan. Eller stav sådan. Sådan der. Så tænker jeg også lige, at vi skal have en stor sløjfe oppe i toppen. Så vi gør det sådan her. Det lander ind over her. Vi har ikke nok. Så må vi lave en lille. Vi laver bare en almindelig lille. Jo. Ja, det rigtige cdon.com har dem også. Og Gitte skriver, jeg vil se færdig en anden dag. Jeg skal op klokken 5 i morgen. Du må sove rigtig godt, Gitte. Og tak, fordi du kiggede med. Det var dejligt at have dig med igen. Jeg håber, vi ses igen næste onsdag. Det er typisk, når det er den aller sidste sløjfe, ikke? Så vil den bare slet ikke en ting. Kom nu her. Kom så her, lille vand. Nu prøver vi lige at lave den lidt større. Sådan der. Yes. Okay, man trækker altid lige lidt ad gangen. Og så trækker man ud. Sådan der. Den tager vi op til toppen. Så vi lige gør næste her. Sådan. Så, den lægger vi lige herude med toppen. Godt. Så skal vi lige have limet dem her på her. Så det jeg tænker, det er, at man tager... Vi prøver en klat på her. Ho ho. Jeg fjerner lige den der klat igen.
Fordi når vi har den sådan her jo, og en sløjfe oppe i toppen, så skal vi også have en bjælle jo. Over i Rema, så kunne man sidste år købe sådan en rund ring, der var fyldt med sådan nogle små sorte bjæller. Og prøv at høre. Så dem tænker jeg, at de skal da falde ned af vinduet. På den anden her, der har jeg sådan en, guldperle. Jeg har så taget noget sort snor her frem. Og sådan til at tråde nålen, fordi jeg kan bestemt ikke se en dyt. Sådan der. Ho, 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 kom lige tilbage. Sådan. Og nu vil jeg så lave min snor lidt lang, sådan så vi kan binde alle fire op, uden at skal tråde den hele tiden. Fordi det gider jeg ikke. Sådan der. Så er det snor. Det går ikke. Vi tager en bjælle her. Det gør vi ikke, nej. Jeg skal lige om på den anden side her. Jeg har tænkt mig at sy den ind igennem. Man kunne sagtens bare lægge en snor ned og binde. Men jeg tror, det er bedre, hvis der man syr den. Så jeg går ind bagfra her. Tager den lige over kanten her. Cirka midt på. Sådan her. Og så lige op over. Jeg klipper lige af her. Jeg binder lige en knude. Jeg drejer den altså rundt om mine fingre. Kører den ned her. Holder fat i enden her. Nå, det ville den ikke. Sådan der. En lille bitte knude inde bag i. Jeg kunne også bare selvfølgelig gøre sådan her. Køre en bjælle på. Og så prøver vi lige at tage den lige ved siden af her. Man kan ikke se det her bagefter. Jeg må altså meget undskylde, men jeg har ikke så mange fingerkræfter, så det ser nok lidt, lidt drabligt ud, når jeg gør det. Så skal vi finde ud af, hvor det er, vi godt vil have vores bjælle hængende. Så vi tager den bare her. Det passer nok meget godt der. Så vi vender den om. Og så er det så, at vi bare kan binde den der knude her omme bagpå. Jeg klipper lige den gamle knude af. Sådan der. Så binder vi bare en knude herinde. Yes. Sådan der. Og så klipper vi de her lange snor af. Sådan der. Så jeg så sidder ned her. Vi gør det samme. Kører den udefra og ind. Nej, indenfra og ud hedder det. Sådan der. Vi tager en bjælle, og den kører vi selvfølgelig ind her, lige ved siden af. Gitte skriver måske, og tak.
Super, skriver, jeg vil også lægge mig til at sove, vække ud og ringer klokken 5. Tak for i aften. Send den færdig i morgen. Velbekomme, og tak fordi du kiggede med. Det var smadret hyggeligt, og jeg håber, vi ses næste gang. Så kører vi den op i samme der. Og sov godt til jer begge. Sådan der. Den var røget høje op. Det var ikke så godt. Så vi skal lige have knuden lidt ud her. Godt, jeg ikke havde fået den fremme hele vejen. Nu er den for lang. Den ser meget rigtig ud der. Jeg fjerner lige den der. Sådan der. Sådan der. Klipper i der. Tager den næste. På. Sådan der. Jeg skal lige passe på med at trække for meget i snoren, når man binder. Skal vi se. Det fik jeg allerede gjort her. Sådan der. Sådan der. Det. De er sådan rimelig lige. Sådan. Bop. Op her. Vender den op. Kører billedet på. Og så kører vi ned. Sådan der. Så har vi alle bjællerne på. Så limer vi de her dutter på her. Så vi lægger en klat lim ovenpå her. Lægger den første på. Gør vi lige skal proppe noget lim på den her. Også. Sådan der. Man kan vælge lige at bukke dem en gang sådan her. Så de får lidt fason. Hvor jeg også lige skulle gøre det med den her. Sådan der. Eller måske den anden vej. Det er op til en selv.
Sådan der. Undskyld, det her snøft. Sådan der, og en mere her. Sådan der, vi tager vores sløjfe her. Man kan vælge selvfølgelig at tage en helt hvid, hvis man har lyst til det, eller hvad farve man nu har lyst til. Tag noget lim på her. Og se lidt ud på kanterne. Og den her bogbinderlim, den er transparent, så man kan ikke rigtig se den, når det er. Sådan der. Nu kan man se det øverste meget, så jeg tænker, at jeg sætter lige en lille perle der måske. Jeg perler ned her. Og så har vi den her. Jeg kan prøve at klippe det lidt af herop. Jeg kan måske sætte den lidt højere. Vi sætter den lidt højere. Det tror jeg fungerer meget godt. Og så tænker jeg, at vi skal have... Vi tager bare den store. Så der skal vi bruge 4. Og nu er der sådan nogle lange limhaløjer herinde imellem. Så jeg klipper den helt op til kanten her. Så vi ikke får det der lim, som flower power ude i siden. Det gider jeg ikke. Det gider jeg ikke have. Sådan der. Så jeg kan få den af her med den her. Det kunne vi ikke. Det var ikke så godt. Sætte den op af her. Sådan der. Vi klipper lige dem her til. Så putter vi lige på dem her. Jeg skal lige have en tår af min kaffe. Jeg er helt tør i munden. Skål. Iskold kaffe. Og det er ikke iskaffe, jeg har lavet. Jeg skal passe på med at proppe den for højt op, jo. Sådan der. Og som I kan se, så bliver den jo lidt anderledes i forhold til den anden, jeg havde. Nå, nu prøver vi bare at gøre sådan her med fingrene selv. Jeg har ikke puttet sløjfen på, jo. Pia, pia, pia. Nu går den her op her. Sådan der. Så det vender så højt op, som vi overhovedet kan. Der. Ja.
Vi holder lige et øjeblik her. Jeg har lige på alle fingrene. Det er så hyggeligt. Det er så hyggeligt. Eller not. Hov, jeg har jo købt den her jo. Pick me up. Ja, det ved den så ikke, når der er det der mærkelige lim på, åbenbart. Det ved den slet ikke. Nå. Det er så åbenbart kun de små perler og... Ja. Hvis nu ikke vil sidde, så kan man altid bruge lidt stærkere lim. Det er jo helt op til en selv, hvordan man gerne vil have det mere. Som sagt, så kan man jo bruge det der Fabri-Tac. Det skulle gerne kunne holde i hvert fald. Og det kan man også sagtens bruge på hele lanternen her. Her. Sådan der. Jeg skal prøve at løfte den op, så I kan se den lige om et øjeblik, hvordan det ser ud. Så er det her over, fordi det er en meget, meget lang en, den her. Det hiver her også, så den sætter vi også herover. Sådan der. Den her kan vi sætte her. Jeg kan lige så godt sætte resten på her også med det samme, når nu jeg alligevel har limen. Lige her. Sådan der. Og den anden her. Og der er ikke nogen bestemt måde, jeg bukker den på. Jeg trykker den bare op mod min finger. Vi tager også den her swiper, der er klar. Sådan der. Dem limer vi selvfølgelig lige fast. Sådan der. Jeg trykker lige om et øjeblik. Så tager vi lige den her. Sætter også den på her. Og så trykker vi lige ned her. Sådan der. Og den gad ikke at sidde fast. Gør den stadig ikke? Det var mærkeligt. Holder vi lige med to. Sådan der. Og så putter vi limen på her. Eller de her røde halvperler. Og den anden her. Watcha. Sådan der. Hov. Skal jeg finde den der plastic brow. Sådan der. Det sætter sig godt nok fast på mine fingre, det der plastikaløg. Rykker vi lige det her, der fik. Vi tager kun en her. Nej, vi tager to op til toppen. Sådan der.
Lad os se. Vi har fået det hele på. Vi har fået perler det hele på. Man kunne så gøre det, at man proppede noget, ligesom jeg har gjort her. Vi laver sådan et, ligesom sådan et landskab, eller her. Man skal bare ikke varme på det her, fordi det gør altså rimelig meget i stykker, fordi det smelter jo. Det kommer til at se sådan her ud så. Rigtig fint. Vi begynder at bukke, så vi tager den yderste, bukker ind, den næste, bukker ind. Men vi gør lige det, at vi propper lige lim på denne her. Og så inden vi gør det også, så skal vi lige have den her også. Fordi vi skal jo lige have bunden på herinde. Den er godt nok for stor, kan jeg se. Åh, ja, det er klar. Jeg tager lige en lille kant af her. Kan se. Det er op. Det gjorde det. Skal jeg også bare lige have et lille stykke af her. Sådan der. Så skulle den gerne passe her også. Yes. Den tager vi så lige først på her. Fordi så har vi også bundpladen på, så man kan se den her. Så er der plads i der. Sådan der. Vi prøver lige lidt frisk lim på den her. Bukker den her op til. Lægger den langs kanten der. Bukker den næste op her. Og trykker godt noget her. Man kan lige rejse den op, hvis man har lyst til det. Lige bruge sin bogfolder. Eller sin... ja, hvad hedder den? Halserbenet. Vi tager lim på den her. Sådan der. Vi bukker den op igen. Sætter den sådan, så det passer på det nederste her. Bukker den her op. Og trykker godt ned. Rejser den op. Lige bruger sin balseben her, eller bonefold, eller hvad det er, I plejer at kalde den. Lægger den ned igen. Så tager vi så den sidste anden her. Sådan der. Sådan der. Vi bukker lige den her op her. Og lige giver den lim også. Sådan der, vi har den her, der skal jeg ikke rigtig få det til det. Og igen, vi har ikke klippet den skæv her, fordi den skal gå ind og stabilisere på selve lanternen. Eller opbygningen. Vi sætter den her på her. Så for den sidder helt lige ned. Det gør den ikke. Prøv lige igen. Sådan der. Man kunne sætte den på til at starte med. Men jeg synes det her, det er lige så nemt. Vi putter lige hurtigt noget frisk lim på her. Vi sætter den her op. Lægger den lige ned. Og så tager jeg lige og kører på siden her. Først der, hvor det er, vi har limet kanten på. Sådan der. Jeg vender lige den her op. Og så trykker jeg også ned på den. Bare se. Så har vi vores lanterne. Så skal vi så også lige have pynt på toppen her. Der er en hund, der løber med en tutsko. Sådan der.
Vi klipper lige dem her lidt ned. Sådan der. Vi tager lige nogle af dem her, vi har lavet her. Plukker dem lige op her. Vi tager lige nogle, der vender den anden vej her. Og så skal jeg have nogen, der vender den anden vej. Der har vi en. Og her har vi en. Super. Den bukker vi selvfølgelig også. Sådan der. Så putter vi lige lim på den her. Man kan gøre det, at man lægger den fuldstændig i midten. Men jeg har lige lyst til at have den her ude i siden. Den var der også, den side der. Nu skal jeg finde en ny. Hov. Nu limer jeg lige en forkert inden. Pyt med det. Hvad så gør vi bare sådan her, så limer vi det bare i den anden ende. Det gør ikke noget. Der er ingen, der siger, der er bestemte regler på, hvordan man skal lime det her jo. Right. Sæt noget der. Så kunne vi også sætte ud af her, men jeg vil også godt have plads til min sløjfe her. Her. Nu putter vi lige en god chat lim på sløjfen. Sætter den på her. Trækker lidt ud i de her ben hernede. Sådan. I kan ikke rigtig se det. Hvis jeg nu gør sådan her, så kan I måske bedre se det. Jeg har sat sløjfen der. Vi skal så også have en stor perle her til. Gør vi lige her. Er det der fnuller, jeg har fået på? Jeg klipper lige op til kanten her, og så klipper op til kanten her. Sådan der. Og jeg tager halvperlen. Og putter den på her. Sådan der. Jeg var ikke sat på den her. Til dem der i hvert fald. Nå, så kan vi så vælge at putte hvide på op over her, eller vi kan putte guld på. Jeg tænker, vi beholder det hvide look her. Og nu er det smart, nu sidder de jo allerede på sådan en klisterbørge her. Så var vi skulle så have taget den på først, men pyt. Jeg prøver, så godt jeg nu kan, og klister... en her på her, tror jeg. Det tror jeg ikke, vi gør, nej. Jeg tror lige, jeg finder nogle halvperler, hvor de ikke sidder sammen. 2 sekunder. Jeg har nemlig nogle lige her ved siden af også. Det var ikke den farve. Der var de. Så jeg har sådan nogle her. Og det er fra Dixie. Og de hedder PEARL0109. Made in China. Og her burde vi kunne tage vores pincetter lige pillet af med. Jeg er dog så ikke lige med på det her. Det var da lidt dårligt. Kom så. Jeg vil lige med sådan der.
Og nu gør det sådan lidt symmetrisk. Så har jeg lagt en på den ene side. Så lægger jeg også en på den anden side. Og ind i midten. Åh, oh, den faldt væk. Den landede der. Det var noget af en hopper. Der. Og den her har jeg heller ikke fået sin din på. Det var da utroligt. Godt nok nogle dumme lignende dem her. Sådan der. Så. De er godt nok dumme, dem her, må jeg sige. Så er det ikke der. Jeg gider ikke flere dem her. Sådan der. Man kunne så også vælge at sætte dem på hele vejen rundt, hvis man havde lyst til det. Bare kan lige sådan hen, fordi ellers var jeg lige pludselig dem rundt om. Ej, ved du hvad, den lægger lige ved siden af. De er dumme. Også dem er dumme. Og så ville jeg jo godt have haft de her to bjæller på. Skal vi se, om vi kan finde vores nål. Den er der. Og vi har stadig lidt tråd på. Tænker måske at... Godt, at vi skulle have kørt den ind under her først. Den sidder slet ikke fast. Vi springer over. Så nubber vi lige lyset herfra. Putter ned i her. Og bare se løjer. Så har vi en lanterne. Pia skriver, det skal bare drille i dag. Ja, også i dag. Men nu fik vi lavet en lille lanterne. Så kan man så selv vælge at proppe mere på og proppe mere på. Man kan også vælge at gøre låget lidt mindre, hvis man har lyst til det. Jeg synes, det er passende, at det sidder sådan her. Så man lige kan tage det af. Så man ikke skal stå og vride i den, for at kan få den af. Fordi det problem har jeg nemlig herovre. Og som I kan se, når det er, jeg så sætter den her på. Den har lidt svært ved det engang med den. Så sådan ser den ud. Og så er der bare tilbage at sige, at tak for i aften. Og tak fordi I alle sammen kiggede med. Det har været super, super hyggeligt. Og det har været dejligt at have jer med her i aften. Og hvis man nu ser den her efter, at den har været live, så ligger den her på YouTube. Og nede under her, der skulle der gerne stå abonnere. Og det vil gøre mig rigtig, rigtig glad, hvis I trykker på den. Og så kan I trykke på klokken ved siden af. Så kan I få besked, hvornår et, eller når jeg så sætter nogle af mine film op. Så rigtig god fornøjelse med det. Og endnu en gang, tusind tak, fordi I kiggede med. Og husk nu, at der også er den her konkurrence. Så se lige fra starten af os, der er konkurrencen. Men vi ses derude og pas på hinanden. Hej hej!